Tillykke med fødselsdagen, mor. Jeg snakkede med jer for en halv time siden. Aktivt. Jeg har det stadigvæk rigtig godt. Tak fordi du er den bedste mor, jeg nogensinde kunne ønske mig for. Jeg elsker dig rigtig højt. Ha' en helt fantastisk aften. Jeg glæder mig til at snakke med jer igen. Og du kan se mine nye briller. Jeg har også fået en ny kjole. Meget uinteressant i en fødselsdagslissen, det ved jeg godt. Okay. Jeg skal da ikke ud højt.